det, der er det konkrete og aktuelle problem, det er, at EU-kommissionen har fremsat et direktivforslag, som handler om kollektiv forvaltning. Der er mange aspekter i det. Det grundlæggende er, at EU-kommissionen ønsker større transparens og flere oplysninger fra forvaltningsorganisationerne, og det er der sådan set ikke i sig selv noget i vejen med. Men det er måden, man gør det på. Det er de detaljregler, som man foreslår, som skaber en masse problemer. Er der brug for et internationalt regelsæt? Ja, det mener jeg helt klart, der er. Altså man kan sige, hvis vi ser historisk på det, så har organisationerne i hvert fald her i landet fungeret godt. Men der har værksudnyttelsen jo også i hovedsagen været nationalt orienteret. Vi har ikke haft det grænseoverskridende element i noget større omfang. Og det er jo så det, der er kommet med tiden. Og derfor mener jeg, at det er helt klart, at der er brug for noget internationalt samarbejde. Et eksempel på et problem. Det er, at vi i de nordiske lande opererer meget med aftalelicensen. Det vil sige, at forvaltningsorganisationerne de laver selvfølgelig aftaler på vegne af de rettighedshavere, de repræsenterer, men aftalerne udstrækker sig så også til ikke-medlemmer. Og det er noget, som er til fordel også for brugerne, fordi på den måde får man klareret alle rettigheder på én gang. Men sådan som direktivforslaget er formuleret, så vil det slet ikke kunne lade sig gøre i fremtiden. Så man vil sige, hvis meningen med direktivforslaget er at gøre det bedre for ophavsmændene og lettere for brugerne, så er det i hvert fald ikke det, som bliver resultatet af direktivforslaget. Men andre steder i Europa er der forskellige skrækhistorier på meget høje administrationsprocenter, meget dårlig ledelse og organisationer, der måske mere er til for organisationernes egen skyld, end for at løse nogle praktiske funktioner. Så derfor har det været vigtigt for kommissionen at få en eller anden konkurrence, således at en bruger i et land har flere udbydere, om man så må sige, når man skal have klareret rettigheder at vælge imellem. Det bør jo ikke være sådan, at man har konkurrence bare for konkurrencens skyld. Der kan være områder, hvor man siger, jamen her er det egentlig bedre, at man har et reguleret monopolområde, hvor man siger, jamen her er der én organisation, som tager sig af det her. Man kan sige det på den måde, hvis for eksempel, at der var fem organisationer i Danmark, som repræsenterede musikrettigheder med hver deres repertoire, jamen så skulle en frisørforretning, som skulle have tilladelse til at spille musik i radioen, og ikke selv ved, hvad for noget musik, der kommer, det vil sige, det kan være for alle fem forvaltningsselskabers repertoire, så skal den frisør altså have fem tilladelser. Det er der ikke nogen, der har interesse i. Det vil være enormt besværligt for brugerne, der vil være massevis af transaktionsomkostninger, og der vil være færre penge tilbage til rettighedshaverne. Ja, der er i hvert fald nogle brugere, som er glade for det. Det er ikke udelukkende noget, kommissionen selv har fundet på. Altså, de har fået nogle henvendelser fra nogle brugergrupper, typisk nogle forskellige former for internetbaserede tjenesteydere. Derudover er der nok også en interesse for det blandt de store musikforlag, som måske i forvejen har en vis kommerciel interesse i at trække sig ud af det kollektive system, fordi de er tilstrækkeligt store til, at de selv kan licensere deres rettigheder. Jeg har noteret mig, at de synspunkter, som rettighedshaverne og som forvaltningsorganisationer har indtaget, er i virkeligheden også nogle synspunkter, som deles af brugerorganisationerne. Der er kommet en fælles udtalelse fra Copydan, Koda og Gramex, sammen med Danmarks Radio og TV2, som advarer imod de her konsekvenser om at smadre det velfungerende aftalelicenssystem. Og det tror jeg, at der vil være meget stor lydhørhed overfor.